Opgave UH13. På figuren ses to parabler, P og Q, så vi har en parabel P her, og vi har en parabel Q her. Så står der, hver af parablerne er graf for en funktion af typen f af x lige med ax i anden plus bx plus c. Så hvad betyder det? Det betyder, at parablerne de er grafer for andengradspolynomier. Det er parabler altid sådan per definition, men nu bliver det lige penslet ud for os, at funktionerne, der giver de her grafer, de har den her form. Så der er en funktion for den ene parabel, og der er en funktion for den anden parabel. Måske er det en lille smule forvirrende, at der så står f af x lige med det her. Er der så kun et f af x, eller er der to f af x? Det, der er vigtigt, det er det, der står til højre her. Det er den her type, vi har. Så man kan sige, måske på en måde, at vi har en parabel P her, og den har en eller anden forskrift, som vi kan kalde forkortet f af x, og den er så på formen ax i anden plus bx plus c, og så har vi en lille parabel, og den har også en forskrift på den her form, så det vil sige f af x lige med ax i anden plus bx plus c. Så vi har to forskellige parabler, de har begge to den her form, ax i anden plus bx plus c. Så står der, at vi skal gøre rede for fortegnet for a og c, samt diskriminanten d for hver af de to parabler. Så lad os dele det op i to tilfælde. Først så kigger vi på den ene parabel, og så kigger vi på den anden parabel. Lad os starte med den grønne parabel. Det er parablen P. Parabel P. Så lad os starte med A. Hvad er det nu med A? Koefficienten her foran andengradsledet. Hvad er det, den siger noget om? A, andengradsledet her. Den siger noget om det er en glad eller sur parabel. Så vi kan sige, da parablen er glad, eller da parablens glade vender opad, så er A positiv. Når A er positiv, når den her koefficient foran andengradsledet er positiv, så er det en glad parabel. Hvis den er negativ, så er det en sur parabel. Så vi skriver, da parablens grene vender opad, er A positiv. Så der er en anden sætning, der siger, at en parabels grene vender opad, netop hvis koefficienten foran andengradsledet er større end 0. Vi behøver ikke at skrive den sætning, vi kan bare henvise til den, altså vi kan bruge sætningen, så vi argumenterer, at da parabelens grene vender opad, så ved vi, at A er større end 0. Så kommer vi til C, og hvad er det nu C? Det er konstantledet herude til højre, og det er på en eller anden måde den, der skubber parablen op eller ned, eller det er den, der, når vi putter 0 ind på x's plads, lad os sige, at vi putter 0 ind på x's plads, hvis vi putter 0 ind her, så får vi et 0 der og 0 der, så bliver det her til 0, og det her bliver til 0, og så har vi kun c tilbage, så står der 0 plus 0 plus c, så det vil sige, f af 0, når det er sådan nogle andengradspolynomier, er altid lige med c. Når vi putter x ind her, så bliver y lige med c. Så vi skal altid x-aksen i c. Og der står, at vi skal gøre rede for fortegnet af c. Og hvad kan vi se her? Med den grønne parabel, hvor skærer vi y-aksen? Vi skærer y-aksen i en positiv værdi, så c den er positiv. Og hvad kan vi skrive? Da parablen skærer y-aksen i en positiv værdi, eller vi kan også skrive over x-aksen, så er c større end 0, den er positiv.
Og så mangler vi diskriminanten D. Og hvad er det nu, diskriminanten D, den siger noget om? Den siger noget om, hvordan parablen ligger i forhold til x-aksen. Skærer den x-aksen, eller skærer den ikke x-aksen, eller rører den måske lige akkurat. Og her, der kommer vi slet ikke ned og rører eller skærer x-aksen. Så da parablen ikke skærer eller rører x-aksen. Hvad er det så, der gælder om diskriminanten? Så er diskriminanten den større end eller lige med eller mindre end 0. Hvis diskriminanten er større end 0, så har vi to løsninger til sådan en angradsligning, svarende til at vi kommer ned og rører x-aksen to steder. Hvis diskriminanten er mindre end 0, så er der ingen løsninger. Det kan vi tænke på, at i løsningsformen, så vil det svare til, at vi skulle tage kvadratroden af negativt tal. Og det er vi ikke så glade for. Så diskriminanten den er mindre end 0. Så nu har vi gjort rede for fortegnet for den grønne parabel for A, C og D. Og vi har argumenteret meget fint. Vi kan gøre det samme med parabel Q. Og så skriver vi det samme, men jeg vil bare sige det. Da parablens grene vender nedad, så er A, den er negativ. Da parablen skærer y-aksen, og nu er det så under x-aksen, vi skærer her, så den her værdi den er negativ, så vi ved at C den er mindre end 0, den er negativ. Og da parablen, så vil vi sige, da parablen skærer x-aksen to steder, så er diskriminanten større end 0. Så det vil vi skrive herude. Så har vi givet argumenter. Nu har jeg lige sagt argumenterne, men dem skriver vi lige, når vi får sådan en opgave til en prøve eller i andre situationer.